Englænderen Francis Crick og amerikaneren James Watson var de første til at fremstille en nøjagtig model af stoffet deoxyribose-nukleinsyre, bedre kendt som DNA. Deres model gjorde det muligt at forstå, hvordan stoffet kan lave en kopi af sig selv i forbindelse med celledeling. Senere fandt man ud af, at DNA koder for dannelse af proteiner, og dette sker via en omskrivning af DNA til det stof, der kaldes RNA, også kendt som det centrale dogme, og forklarer sammenhængen mellem DNA's struktur, organismers bygning, funktion og udseende, men det kommer vi ind på senere. Gener er altid stykker af DNA, der fungerer som opskrifter på protein. Proteiner er vigtige for levende organismer, da det fungerer som byggematerialer til f.eks. muskler, hormoner og meget andet. DNA-molekyle består af 2 makromolekyler, også kaldet DNA-strenge. Hvert molekyle er sat sammen med mindre molekyler og ioner. DNA's opbygning ligner en snoet trappestige, som kaldes for helixstruktur. Hvert makromolekyle udgør stigen til 1,5 på langs. Hver DNA-streng er opbygget af nogle nukleotider. Hvert nukleotid består af 3 typer kemiske forbindelser. Fosfation, kulhydratmolekyle og en basisk nitrogenholdigt molekyle. Der findes 4 forskellige basiske nitrogenholdige molekyler, der 2 og 2 tilhører samme kemiske stofgruppe. 2 af dem hedder adenin og guanin og tilhører stofgruppen puriner. De 2 andre hedder thymin og cytosin og tilhører den kemiske stofgruppe pyriminer. Disse molekyler kaldes for baser. De 4 forskellige baser gør, at der findes 4 forskellige nukleotider. En enkelt DNA-streng er sammensat ved at fosfat fra et nukleotid er bundet til carbonatom nummer 3 i kulhydratmolekylet af et andet nukleotid. På den måde danner fosfanioner og deoxyribosemolekyler trappens sider, imens de nitrogenholdige baser danner halve trappetrin. Selve trappestigestrukturen opstår ved, at de 2 DNA-strenge holdes sammen på grund af kemisk tiltrækning. Denne type tiltrækning består af hydrogenbindinger mellem baser, der sidder over for hinanden i de 2 strenge. Man kalder det for en baseparring. Et trappetrin udgør altid en purinbase og en pyrimidinbase. Adenin danner altid par med thymin, imens guanin altid danner par med cytosin. De 2 DNA-strenge er derfor en slags modsætninger til hinanden, og man siger derfor, at de 2 DNA-strenge er komplementære. Som man kan se på figur 41, er der her vist en DNA-dobbelthelix på figur A, og på figur B vises, at molekylerne i de 2 DNA-strenge vender modsat hinanden, og strengene siges derfor for at være antiparallelle. Strengens vending har en betydning, når DNA skal fordobles under celledeling. Den ene ende af en DNA-streng kalder man 3-enden, og den anden for 5-enden. Dette kalder man dem for at fortælle, hvilken vej deoxyribose og dermed hele stangens molekyle er orienteret. Da DNA som tidligere nævnt skal omskrives til stoffet RNA i forbindelse med syntese af proteiner, er det dermed også vigtigt at forklare RNA's struktur. DNA og RNA minder meget om hinanden, da de også er opbygget af nukleotider, men alligevel er RNA også forskelligt fra DNA. RNA er en enkeltstrenget molekyle svaret til en enkelt DNA-streng. Derudover indeholder nukleotider også kulhydratet ribose i stedet for deoxyribose. I stedet indeholder det uracil i stedet for thymin. På figur 42 vises de kemiske forbindelser, der er i RNA. RNA-molekylet kan lave baseparinger med en DNA-enkeltstreng efter samme princip som når 2 DNA-strenge laver en baseparring. Den eneste forskel er, at uracil på DNA laver baseparring med adenin på DNA. I menneskets 23 par kromosomer er der næsten 2 meter DNA. Det skal kunne være i en cellekerne sammen med proteiner og pakkes derfor godt ind i kromosomet. Man har fundet ud af, at DNA-molekyler er viklet omkring samlinger af basiske proteinmolekyler kaldet histoner. Disse proteinmolekyler har mange positive ladninger og sidder i en gruppe på 8. DNA-molekylet er viklet nogle omgange rundt om hver gruppe, og denne enhed kaldes et nukleosom. Som man også kan se på figur 43a. Nukleosomerne samles endnu mere ved hjælp af særlige histonproteiner kaldet H1 til strukturer, som er kaldet solenoider. Det er denne sammenkrøllede tilstand, at DNA'et fordobler sig til forberedt til en celledeling og får aflæst sine koder i forbindelse med proteinsyntesen. I alt bliver DNA'et komprimeret, så længden af kromosomet metafasen er ca. 1-500 del længden på det DNA, den indeholder. Figur B på side 45. I bogen viser en igangværende dannelse af DNA-dobbelthelix ud fra enkeltstrenget DNA. I den højre side af billedet ses det enkeltstrengede DNA, som danner skabelon. I venstre side af billedet ses 3 nukleotider, som lige er sat på.
De to røde nukleotider modsvarer de to grønne nukleotider på den oprindelige DNA-streng. Et gult nukleotid er ved at blive sat på overfor det blå nukleotid på DNA-strengen. Det gule nukleotid har 3 bindinger til det blå nukleotid, mens de røde nukleotider har 2 bindinger til de grønne nukleotider. Hvorfor disse modsvarer hinanden? Bindingen mellem nukleotiderne i den samme streng er altid en binding mellem det ene nukleotids fosfat og deoxyriboses carbonatom nummer 3 i det andet nukleotid. Denne proces kræver energi, og energien kommer ved fraspaltning af 2 ekstra fosfatgrupper fra de nukleotider, der skal indbygges. Det ses således, at den unikke kombination af nukleotider opstår ved bindingen mellem de to forskellige strenge i DNA, så man med den nye DNA-streng får en spejling af den oprindelige DNA-streng. A bindes til T, og G bindes til C, og så fremdeles. I starten af replikationen åbnes DNA-strengen med DNA-helikase, og den efterfølgende indbygning af nukleotider foregår i hver sin retning, som det ses på figur 44a. Lige så snart DNA-helikasen spalter de to DNA-strenge, starter nukleotiderne med at blive sat på den tilbageværende enkeltstreng. Indbygningsprocessen startes ved en såkaldt primer, hvorefter DNA-polymerase 3 fortsætter med at opbygge DNA-dobbelthelixen, nukleotid for nukleotid ud fra enkeltstrenget DNA. På den ene DNA-streng foregår indbygningen som nævnt i den samme retning, som DNA-helikasen åbner DNA-molekylet, hvorimod det på den anden DNA-streng foregår i modsat retning. Nukleotiderne bygges nemlig på i 3 enden af det foregående nukleotid. På den streng, der opbygges i modsat retning, starter primer og DNA-polymerase 3 flere steder undervejs og opbygger DNA i mindre sekvenser. Disse sekvenser skal bindes sammen for at danne en komplet dobbelthelix, og dette gøres med et enzym, der hedder DNA-ligase. Når DNA-strengen er dannet, sørger DNA-polymerase 1 for kvalitetskontrol. Det vil sige, at den kontrollerer, om de nyligt tilføjede nukleotider passer med den oprindelige strengs nukleotidsekvens. Hvis der er fejl, indsætter DNA-polymerase 1 det rigtige nukleotid, og DNA-polymerase 1 fjerner også primeren, der er opbygget af RNA-nukleotider, og erstatter disse med DNA-nukleotider. I 1953 blev strukturen og kopieringen af DNA-molekylet, der rummer mange organismers arvemateriale, opdaget. Man kunne vise, hvordan DNA kopierede sig selv, men kunne ikke vise, hvordan informationen kom fra kernen, hvor DNA ligger, ud til cytoplasmaet, hvor proteinsyntesen finder sted. Man manglede en forklaring på, hvordan informationen kunne komme fra kernen ud til cytoplasmaet. I 1958 konstaterede man ved forsøg med radioaktiv mærkning, at RNA blev dannet i cellekernen og efterfølgende blev transporteret til cytoplasmaet, hvor informationerne førte til dannelsen af protein. Man var herefter fremme ved det, man kalder som det centrale dogme i biologiens historie, nemlig at DNA's genetiske information overføres fra celle til celle ved DNA-replikation, og at informationen fra cellens DNA overføres til cytoplasmaet ved hjælp af RNA. I cytoplasmaet læses informationerne på RNA, en translation og medfører specifik proteinsyntese.